Kære medlem, det her det er til dig. Det er nytårshilsen som tak for et super godt 2018. Vi fik landet en overenskomst. Vi fik genopfundet solidariteten. Vi fik vist, at sammenholdet virker. Takket være dig, fordi du er medlem af en fagforening. Hatten af for regeringen. Vækstteamet barslet med arkitektur og design er det, der skal skabe vækst på det danske eksportområde. Og det er det, der skal være med til, at vi når FN's 17 verdensmål. Det er super godt. Desværre må vi sætte hatten på igen, fordi opholdskravet, som man nu stemmer igennem, lempet eller ej, er direkte benspænd af de gode intentioner, der var med vækstteamets anbefalinger. Så der er noget at se frem til i 2019. Vi skal ud og kæmpe for vores faglighed. Vi skal ud og kæmpe for, at vi har muligheden for at hjælpe velfærd i resten af verden. Jeg håber, du har haft en god juleferie, er tanket op og har givet din nærmeste det, de allermest har brug for, nemlig din opmærksomhed. Godt nytår.